Pilemølle har der været grænseproblemer. Forstået på den måde, at en del af bygningerne, der tilhører produktionsskolen, faktisk har ligget i Greve Kommune. Det er der nu blevet ændret på, og vi skal høre lidt om baggrunden. Forleden kunne man læse i de lokale aviser, at Ishøj Kommune bliver 17.000 kvadratmeter større, og at Greve Kommune bliver tilsvarende mindre. Afdelingsarkitekt Michael Ege, du har arbejdet med sagen for Ishøj Kommune. Hvad er det for et areal, der er tale om? Vi taler om det areal med den hvide bygning hernede bagved, og så skoven omme bagved mig. Hvordan får man sådan et handel, eller er det nærmere et mageskifte i stand? Ja, det startede med, at Ishøj Kommune henvendte sig til Greve Kommune, fordi der er nogle administrative lettelser ved at lægge arealet ind i Ishøj Kommune. Og det man så gør, det er, at man bliver enige med Greve Kommune, altså Ishøj Kommune, og Greve Kommune bliver enige om det praktiske i at gennemføre sådan en regulering. Når man er enige om det, så skriver man et fælles brev til Indrigsministeriet, som så har afgørelsen, om det kan lade sig gøre eller ej. Du siger, der er nogle administrative lettelser i det. Hvad består det i? Det består deri, at det er Pilemølle, produktionsskolen Pilemølle, som ejer arealet, både her og i Greve Kommune. Skal de søge en byggetilladelse her, hvor vi står i dag, så skal de søge den i Ishøj Kommune. Skal de søge en byggetilladelse til den hvide bygning derovre, så skal de søge i Greve Kommune. Hvad gør man rent praktisk, når man flytter sådan en kommunegrænse? Man skal jo tegne kort og alt muligt om, ikke? Jo, som sagt, den ryger til Indrigsministeriet, som så indhenter udtalelser fra forskellige sider. Det kan være fra Kort- og Matrikelstyrelsen, det kan være fra Kirkeministeriet. Der kan være noget med nogle sognegrænser, der skal flyttes i forhold til kirkerne. Nu bor der ikke nogen, så der er nok ikke nogen praktiske besværligheder ved at gøre det i den her situation. Men altså, kan den godkendes af Indrigsministeriet, så sætter Ishøj Kommune en landinspektør i gang med at få flyttet på kommunegrænsen. Hvordan afregner man så noget mellem kommunerne? Er der penge i det? Altså i den her situation er der ikke penge i det. Greve Kommune har også fundet, at det var en fornuftig idé, men har sagt, at det vil vi godt være med til. Ishøj Kommune må så betale de udgifter, der er forbundet med at gennemføre sådan en regulering. Og det vi taler om, det er papirpenge til tinglysning og sådan nogle ting? Det er til landesbetværudgifter, tinglysning og så videre, ja. Men hvad skal arealet så bruges til? Ved siden af mig står Bent Skov, der udover at være byrådsmedlem og formand for Teknik- og Miljøudvalget, også er formand for foreningen Pile Mølles Venner. Bent Skov, hvad er det, der skal til at ske her på grunden? Jamen, der skal egentlig ske mange ting. Vi står faktisk et ret historisk sted, og foran en meget historisk bygning, som går over 400 år tilbage i tiden. Det er nemlig den gamle vandmølle, en af de sidste fire møller, der lå, eller rettere sagt den sidste af fire møller, der lå ved Lille Vejleås løb gennem de forskellige kommuner, Tostrup, Greve, Ishøj og ud til stranden. Og det spændende ved projektet her er, at med den arealudvidelse, vi har i sigte nu, til at få ind under arealet her ved Pilemølle, ja, så havde vi tænkt os at få genetableret det gamle vandløb og ud til en mølledam her foran bygningen, vi står ved, og så lede vandet igennem bygningen til et underfaldshjul, således at man kan gå ind i bygningen og se, hvorledes sådan et arbejder. Og der har amtet stillet så meget velvilligt til rådighed. De har blandt andet nogle turbiner, som dette underfaldshjul eventuelt kunne drive. Og så kan man jo se, hvordan det har fungeret i gamle dage. Der går mange historier om netop det her, at det er en amtsgrænse, Lille Vejleå. Der går blandt andet en historie om, at i gamle dage, der sov mølleægteparret i hver sin amt. Det er nemlig sådan, at der hvor vandet går igennem bygningen, der lå deres soveværelse lige ovenover. Og så sagde man, at møllerfruen lå altså i Roskilde Amt, og møllerfar han lå i Københavns Amt. Det er en meget sjov lille historie. Men hvorfor er amtet interesseret i det her også? Ja, det er amtet jo, fordi der er mange kulturhistoriske værdier her i området. Blandt andet, så var det her, man for over 300 år siden oplevede de første friluftsegnspil. Netop herovre ved opstemningsstedet fra Lille Vejleå, der opførte man friluftsspil dengang. Og det kunne vi da godt tænke os at få genetableret en dag. Samtidig her i arealet er der også plads til en æble- og pærelund med alle de gamle æble- og pæresorter. Og det kunne også være morsomt, at der var sådan noget at se på, når man kommer op hele familien. Meningen med renoveringen af bygningen er så, at der skulle være et museumslokale. Et lokale, hvor man kan se julet arbejde. Og så et lille konditori, hvor man kan købe kaffe og te og kager og en sodavand. Således at man har et udflugtsmål om søndagen. Skal det her vandhjul så trække noget?
Ja, det skulle som sagt trække de her to turbiner, således at man var selvproducerende med hensyn til strøm. Og du vil så sikkert også gerne vide lidt om, hvor langt vi er i planerne. Ja, tak. Ja, vi er i planerne. Ja, tak. Ja, vi er på et stadium i øjeblikket, hvor vi har gennemfotograferet hele bygningen. Vi har tegninger, fotos af det hele, og det er et meget stort materiale. Det har vi måtte gøre for at komme helt til bunds ved, at vi skal lave en renovering, så er det meget vigtigt at vide nøjagtigt, hvordan hver sten og bjælke har været. Og det er vi klar med nu, og så kan vi begynde at søge de forskellige instanser om penge. Ja, for det var faktisk min næste spørgsmål. Hvad koster sådan en omgang? Ja, det er jo meget svært i dag at vurdere, fordi det er jo gerne sådan, at når man reparerer noget gammelt eller renoverer noget gammelt, kommer der altid nogle ting, man ikke har regnet med. Og det er vores erfaring i hvert fald. Og med støtte fra eventuelt EU, amtet, eventuelt kommunen, som har et renoveringsudvalg til vedligeholdelse og bevarelse af gamle bygninger, ja, så vil projektet med et lille slag på tasken nok løbe op i 2-3 millioner, før det kunne være helt færdigt. Og, men det er jo ikke, skal jo ikke afholde os fra at starte, fordi man kan jo starte og så hen ad vejen udbygge projektet. Hvor lang tidshorisont regner I med? Ja, tidshorisonten er, at vi i øjeblikket er den situation, at vi faktisk begynder at søge om penge, fordi vi nu har fået projektet lavet færdigt. Og der vil nok være en tidshorisont, før vi kan gå i gang heroppe.